Ey. Ja, wie gern lehrt Dänemark lidt om kunsten i at dyrke sex. Og jeg vil selv sige, jeg er lidt af en master inden for sexens kunst. Så du kan følge med i mine videoer her på stedet her. Og så vil jeg fortælle lidt om hvordan man gør det og hvad man skal gøre. Det kræver bare lige, for jeg 100% ved, at I vil have mine videoer, at jeg på den her video får 1 milliard likes. Er I klar på det, Danmark? 1 milliard likes, så lærer jeg lidt om sex. Så Danmark, det er sammen, så gør vi det.